Hey YouTube, velkommen til den her Let's Play af Ticket. Ja, det er så videre. Hvad er det? Ja, Iron Furnace. Iron Furnace. Jeg ved ikke helt, hvordan den virker, men... Whatever. Det er ikke vores problem. Nej, for helvede, vi skal jo herind. Jeg så ind på nettet, at du bare kan blive ved med at stå og... Får jeg klikke på den der... En af mærkelige ting. Men ja, den der ting, den skal man bare stå og høre ikke lige mere hele tiden. Og jeg ved ikke helt, hvordan fanden han gjorde det, men han gjorde det på en eller anden måde. Det var rimelig nice. Nå, skal vi komme i gang med noget? Altså, huhu. Du hejser sig. Jeg tænkte på at bygge et stort hus her. Måske det ville være en god idé. Oh, stop. Stop Minecraft. Stop. Jeg har overhovedet ikke fået en million gange den der. Nej, det er sikkert. Man kan altid prøve. Er det ikke et ticket, hvor man kan gøre det her? Yes! Jeg synes, det er en federe detalje ved. Jeg er meget. Nu er det lige noget, vi gør. Yes. Jeg laver den til 4, bare roligt. En, to, tre. Hop, for helvede, det er så. Ej, kan vi ikke lige se, om vi kan change det henne? Okay. Kan jeg sådan der. Raise minimap. Enable. Vaccine options. Minimap options. Normal. Ej, det giver ordet den, boss. Okay, vi får sådan til middle. Show coordinator, ja. Large map level. Sådan der. Now we can see some better. Okay, så skal vi bare ud i det her, altså. Og så skal vi nok ned og mine nogle diamonds i næste episode. Det bliver vi sgu nok nødt til. Vi skal jo have en kondenser, som kan kondense det hele. Men først skal vi have nogle solpanels. Så ja, så skal vi blive nødt til at have noget det der rubber tree ting. Tænke, tænke, bonke, bonke, bonke. Når vi får rustning og alt sådan noget, så tror jeg godt, vi kan begynde at spille med... What the fuck is it called? Med monster. Jeg tror godt, vi kan, når jeg har fået rustning og sådan noget. Fordi jeg er lidt bange for at gå rundt i ticketverden. Uden sådan noget. Og jeg har ikke kendt det så lang tid, så derfor, det er derfor, jeg spiller i peaceful. Og så skal jeg også lige have lavet en farm. Det er en vigtig detalje. Vi skal have lavet en farm, inden vi begiver os ud i det store eventyr, altså. Marble is the pain. Marble is the pain. Yes. Yes.
Jeg tænkte lige, nu må vi hellere vende og lave en ny. Men nej. Det skal vi ikke. Jeg kunne godt have en salos lige nu. Men jeg har sgu ikke flere. Så må jeg ned og hente nogen. Det ved jeg mig ikke. Nå, her var den. Sådan der. I don't like to be dirty. If you understand. Jeg gad også sådan de der solar panels, men altså jeg ved godt hvad jeg skal bruge dem til. Jeg skal bruge dem til kondenser og alt sådan noget. Men vi kan starte med, nej, ikke kondenser, what the fuck. Electric furnace skal vi bruge dem til. Og vi skal måske bare starte med en generator, som vi kan bruge. Det tror jeg ville være en god idé. Ja, det kunne man måske. Hvad fuck er det? Flux? Nope. Friendly hearts that no one knows. You can communicate by mass radar. How the fuck they make that? Electronic machine block. Machine block, de ser ikke så mega dyre ud. Men solar panels. Jeg kan så sindssygt gerne have dem, så vi kan få noget energi. Coal dust, det vil bare stadig ikke, hvordan man laver det. Ja, se her. Det er jo det, vi gerne vil vide. Er det ikke bare en extractor? Extractor. Ja, yeah. Der skal vi jo bruge noget. Jamen, det bliver så i næste episode. YouTube. Glad for, at I er med. I må meget gerne klikke på den subscribe-knap lige under videoen. Da-da-da. Men ja, I må gerne like, comment og subscribe. Og håber, at vi ses i næste episode af Ticket. Ses YouTube.